I dette ferieindslag besøger vi tre steder på Møn. Selvom det er en mindre omvej, så bør man opleve en lille sejltur på 12 minutter fra Stubbekøbing på Nordfalster til Bogø med en af Danmarks mindste bilfærger, Ida. Den transporterer 8.000 cykler og 6.000 biler over hvert år. Det er jo Margaritruten, der gør, at færgen stadigvæk sejler her. Det er jo ikke Farverøbroen, der er mester for det. Det var faktisk Farverøbroen, der fjernede grundlaget for færgeriet her mellem Stubbekøbing og Bogø. Og så kan man sige, Ida er jo blevet bygget op hos det værft som den sidste nybygning derovre. Færgenybygning i hvert fald. Og træet, det stammer jo alt sammen derovre fra. Og så kan man jo så sige, at Ida er jo noget ældre end fra 59, fordi træet det er jo nok 150 eller 200 år siden, at det blev plantet, så det er jo en ældre sag, vi har med at gøre. Kan sådan en lille færgerute blive ved at eksistere? Den har sin berettigelse i og med, at vi sælger ikke transportydelser, vi sælger oplevelser. Det vi kan her tilbyde her på Ida, det er ikke officielt, men det er, at man kan komme rundt og kigge over det hele, hvor man sådan har lyst til, når man bliver guidet rundt i det. Og det er jo en stor oplevelse for mange unge mennesker, at de ser, at de fatter simpelthen ikke af maskinen for eksempel. Den bliver jo startet med luft. Der er jo ikke nogen startnøgle. Vi har ikke nogen computer ombord heller. Ja, det nærmeste, vi har en computer, det er jo en ny billetmaskine, vi har fået. Men det er kapitel for sig. Den er ikke så effektiv som den gamle, men sådan er det. Tre børn og så tre voksne. Okay. Den bliver startet op med luft, og det vil sige, at man først åbner nogle ventiler, så man kan dreje svinghjulet, så man får det agterste stempel øverst op. Så lukker man de ventiler igen, når man har fået det i position, og så åbner man så for den trykluft, man har produceret med den lille hjælpmotor, vi har. Det bruger vi en kompressor til, og vi skal helst have mere end 21 bar, før vi kan trykke i gang, men så kører vi også. Hvor længe tror du sådan en rute kan fortsætte? Umiddelbart kan jeg ikke se nogen begrænsning i det, udover at det vil måske knive med at få håndværkere og folk til at sejle med den, især på det maskinsiden. Altså der skal man være op. Det er sådan en, man går og kæler for. Man går ikke, der er ikke nogen, vi har ikke nogen instrumenter, der registrerer noget sådan ser være på stor distance. Det er sådan noget, man går og føler sig for at se, om der kommer lidt vand i bunden, og sådan, og nu er der lige olie nok der, og er der lidt olie der, og drypper den der, og sådan lidt, og så skal man måske justere og stramme lidt, og sådan noget. Det skal man tage stille og roligt, men det skal man have den der tålmodighed til det, og man skal også have viljen til at ville gennemføre det, man skal gennemføre. Rygtet siger, at I er rigtig søde ved børn. De får lov til nogle gange at sejle båden ind. Jo, men der er lidt snyd, for der har vi sådan en lille knap nede under der, hvor vi sådan lige trykker over på, og så drejer de i roret, og det sker der ikke i spor ved. Så styrer vi den på sådan en lille joystick. Det er faktisk det mest moderne, der er i styrehuset. Så det er okay. Børnene, de har en oplevelse ud af, at de har styret, og så er det det. Hvor stor er den i forhold til andre færgeruter, der eksisterer i Danmark? Den er lille. Er det en af de mindste? Ja, men ikke den allermindste. Nede i det sydfynske øhav, der har vi nogle, der er mindre, og vi har også en enkelt op i Isefjorden, der heller ikke er knap så stor, men også overfører nok cirka samme antal biler og personer, som vi gør. Hvor mange kan være ombord? 98 passagerer kan vi have, og så er vi så to besætningsmedlemmer. Det er vores kapacitet. Og mange biler? Hvis vi tager en lille Fiat 500, så kan vi være 14. Hvis vi tager en stor amerikanerslæde, så kan vi kun have 6 eller 7. Og vi må ikke stille den på højkant, siger de. Her der har vi Ida ståbelsetest, og vi kan se, at det er skibsværft, der har bygget den, og det er nybygning nummer 58. Og så ryger vi jo heller ikke ombord. Fra Bogø videre til Møn, hvor vi besøger Møns Klint og Geocentret, som er en interaktiv udstilling, hvor man på en morsom måde kan lære om de geologiske processer, som skabte Danmark. Vi talte med direktør Niels Nartop.
Jamen, det er jo et oplevelsescenter her på kanten af Møns Klint, der fortæller historien om Danmarks fødsel. Vi ved, at Møns Klint rejser mange spørgsmål. Hvorfor ligger der så atypisk et stykke natur her? De spørgsmål, dem besvarer vi på en lejende måde ind i udstillingen. Du kan deltage i forskellige aktiviteter, og du skal selv være med og gøre ting for at tilegne dig den viden der. Men der er jo nogle uhyggelige dyr derinde. Ja, det er der, fordi det var de dyr, der levede i Kridthavet for 70 millioner år siden. Dengang var der jo ikke noget, der hed Danmark. Der var bare et stort tropisk hav, der strakte sig ud over hele Nordvesteuropa. I det var der hajer, der var søpindsvin, der var blæksprutter, kæmpe blæksprutter, og så var der den store dræbeøgle, mosasauren, som kunne blive op til 18 meter lang. Vi ved, at de dyr har levet der, for dem finder vi jo i den gamle kirkegård Kridtet. Når det falder på stranden i skred, så bliver Kridtet vasket væk, og så ligger fossilerne tilbage. Der har vi fundet alle de her spændende fossiler fra de dyr, jeg lige fortalte om. Nu kan man se sådan en dag som i dag, der er jo totalt kaos. Det er jo tusinder af mennesker, der kommer på besøg. Ja. Det er blevet en stor turistattraktion. Det er en stor turistattraktion. Det har der altid været, men nu kommer folk ligegyldigt, hvordan vejret er. Om solen skinner eller det regner, så er der altid fuldt hus her i juli og august måned. Og det er jo dejligt, at vi også har en attraktion, som nu kan tiltrække gæster, når det regner. Fordi her på Møn skal vi jo hente pengene hjem til resten af året i løbet af den her korte sæson. Man kan se i baggrunden, at der er også reklame for 3D-film. Ja. Vi har en hel variation af tilbud. Når du køber din billet, så er alt inkluderet. Her er I også en 3D-biograf, hvor vi i år viser Sea Rex, som handler om livet i havet og i Kridthavet, og netop om de dyr, jeg fortalte om. Og det er en levendegørelse, som man tror, det er løgn. De kommer helt tæt på, og det er lige før, de bider dig i struben. Så spændende er den film. Bølgerne igennem over det, de føler sand op. Kan du se det? Møns Klint er vel exceptionel, også med europæiske øjne. Vi har rigtig mange danske gæster, men så sandelig også udenlandske gæster. Det er en verdensklasse naturattraktion, og 40% af gæsterne her er udlændinge. Når de slår op i en bog om Danmark, så står der på side 3, at de skal tage til Møns Klint, fordi det er et unikt sted, helt i verdensklasse. Møns Klint, hvordan blev den egentlig skabt? Den er dannet for 70 millioner år siden i det store kridthav, der straks sig over Nordvesteuropa, og består af skeletter fra bittesmå mikroskopiske alger. Når de døde algerne, så faldt de her skeletter ned til havbunden, og der de kommer under pres og er blevet til kridt. Så kridt er en gammel kirkegård af skeletter fra alger og fra de andre dyr, der levede i havet. Det lå jo fladt aflejret, og så er det gletsjeren, der har sørget for resten. For 12.000 år siden, der var den sidste gletsjer, der var den ret hård ved området hernede, og den kom fra nordøst, og så gik den som en bulldozer hen over den hævede havbund og pressede de her voldsomme bakker i vejret. Og Klinten er jo på sit højeste punkt 130 meter direkte lodret til vandet. Så en kombination af det gamle kridthav for 70 millioner år siden, skeletterne derfra, og så gletsjerne har sørget for resten. Hvor mange steder i verden kan man egentlig finde den slags kridt? Det er jo ikke ret mange steder. Nej, der er i hvert fald kridtaflejringer på store dele af kloden fra dengang. Fordi der var kridthav ud over store dele af kloden. Men det er sjældent, at det blev løftet op til overfladen. Så du har faktisk klinterne ved Dover og ved Calais i Frankrig. Og så har du på Rügen i Tyskland. Og så her ved Møns Klint. Og en lille smule kan du også se det ved Stevns Klint. Men Møns Klint er den smukkeste kridtklint i verden. Netop fordi gletsjerne har været så hårde ved kridtet og gjort det så dramatisk at se på. Hvordan har I åbent, hvis nu nogen skulle få lyst til at komme og besøge jer? Hver dag fra påske til 31.10. Alle ugen 7 dage fra 10 til 17 i lavsæsonen. Og her de 2 måneder i august, der lukker vi først kl. 18, så alle kan nå at få det hele med. Tæt på Møns Klint ligger Liselund Slot og Park. Her fik H.C. Andersen inspiration til fyrtøjet. Slottet er fra 1784 og i dag kursuscenter, hotel og restaurant. Der er fri adgang til den smukke park, som er et besøg værd. Der findes mange smukke landsbykirker i området. Vi slutter indslaget med et besøg i Elmelunde Kirke, som har nogle fantastiske flotte kalkmalerier, som er værd at se.